Som vi eksempelvis ser på Rigshospitalet i jeres innovationscenter her. Den type af ting skal vi have langt mere fokus på, for at vi også i fremtiden står stærkt her. Så jeg ser sådan set i en tid, hvor vi diskuterer forsyningskæder og usikkerhed omkring forsyningskæder, så handler det her grundlæggende, det der står i det der papir, handler jo grundlæggende om at styrke forsyningskæderne til en helt afgørende dansk styrkeposition. Fra iværksætter over forskninger, testfaciliteter, afprøvning, langt til offentligt privat samarbejde. Det er jo det, der står i det her papir. Og det er der, hvor vi faktisk har taget en række skridt. På iværksætterområdet eksempelvis har vi jo sat fra 2030 årligt 1 milliard kroner af til at se på også rammebetingelser, eksempelvis også skatte- og afgiftsområdet. Ja. Christina, der er også en del af de her anbefalinger, der byder ind i dit område, nemlig en diskussion om, hvordan man sikrer, at vi har den rigtigt uddannede arbejdskraft i Danmark. Vi har nævnt både erhvervs-PhD'er og flere erhvervspostdokker. Hvordan kan regeringen være med til at understøtte det? For det er selvfølgelig også en fortløbende ambition for jer at gelejde så meget arbejdskraft som muligt herhen, hvor der er så stærkt brug for. Det kan vi på forskellige måder. Jeg tror, jeg er meget enig i den analyse, som du også deler, Brian, med, at altså, hvis man samler aktiviteterne på en helt fysisk, lavpraktisk samler aktiviteter